Den sæsonansatte i gravpladsetaten er en vigtig ansat. Gravpladsetaten vil ikke kunne have klart sig uden den sæsonansatte. De er en vigtig del af vores indtægt, da vi sælger stelaftaler til folk, som har grave på gravlunden og kirkegårdene i gravpladsetaten. Det er dem, som sparer, vender bedene og planter, og altså, de gør den store forskel i løbet af sommermånederne, for at de skal komme i mål. Det at være en ansat og sæsonansat i gravpladsetaten er jo en samfundsnyttig job. Vi har begravelser, udennedsættelser osv. Og det er jo aftaler, der ikke kan aflyses. Vi må til enhver tid være til stede på hverdagen i arbejdstidspunkterne. Vi har ikke muligheden for at aflyse. Det bedste med å være sesongarbeider i gravplassetaten er jo det å kunne jobbe ute og være i fysisk aktivitet. Og du kommer tett på naturen og alltid hyggelige gjester som går forbi og er fornøyd med den jobben vi gjør. Så det er veldig hyggelig. Hyggelig arbeidsplass.